Vidste I, at boblen fra en valens prut kan indeholde en hel hest? Okay, gutter og gudinder. Det er blevet november, og alle fyrene er ved at gennemgå det, der hedder Movember. Hvor man ganske enkelt lader sit skæg gro så langt man kan. Og til jer derude, der vil ved med at spørge, om jeg gror mit skæg tilbage. Sut min fucking gut. Jeg gider ikke det kløende stads mere, og seriøst, fuck Movember. I England går de altid hardcore til den. Der har vi for eksempel Decemberbeard, January, February. Så efter 4 måneder kommer du til at ligne Allan, efter han undslap fra Jumanji. What year is it? Men lad os nu komme til sagen og snakke om de blogger, jeg har udvalgt. Den første er Rossi. Nu skal I passe på, at I ikke kommer for tæt på den knight her, eller så kommer han og raper jer i nat. Han er mest kendt for sine awesome Vine-videoer, der for det meste altid indeholder Mikkel fra Mikkels blog. Og i morgen, der skal jeg i badeland. Jeg kommer også til at være der, Rossi. Så skal jeg fandme med. Hey Rossi, Mikkel skal til at vælge dagens ven. Han vælger garanteret mig. Skal med mig? Edith Mikkelsen. Du vælger kraftedeme mig og kun piger! Jeg sværger også, at den dreng må sgu fandme være homo. Jeg er ikke gay. Selvfølgelig er du ikke gay, Mikkel. Er du nu sikker i din teori, Rossi? Men i kort fald er Rossi en meget stor, ren person. Han går rigtig godt klædt, men er dog en smule klodset, hvis jeg må holde over at sige det. Næste blogger. Et lille hurtigt indslag om Maria Vogel. Just another stupid girl with another stupid page. Just like all other stupid persons who also have a blog. Like a lot in this world have. En pige, der lægger rigtig meget vægt i make-up videoer. Men det er slet ikke det, jeg vil lægge vægt på, fordi nu skal Maria og Morten nemlig lære mig at danse. Fuck, jeg er færdig. Jeg tror, jeg har brug for en pause lige nu. Jeg kan slet ikke tænke overhovedet. Hvad er der egentlig mere at sige om Maria, udover hun liker musik og makeup videoer? Jo, hun elsker mad. Hej. Specielt osterejer elsker hun. Jeg kan godt lide osterejer. Det må være den knasende lyd, hun elsker, når man spiser dem. Oh god, please lad være det forfærdeligt det her. Det lyder som en, der fapper for hårdt. Næste blogger! Den sidste blogger, jeg vil snakke om. Hallo, Quinna. Vend lige til, du er blevet introduceret. Ja, okay så. Okay, inden jeg bliver afbrudt, den pige, jeg gerne vil snakke om, er Freja. En ganske enkelt, helt igennem livsnyder. Og ja, okay, men du er blandt andet god til at spise bananer. Hej alle sammen. Nu skal vi lave, hvordan vi spiser en banan. Jeg har ventet hele mit liv på det her øjeblik. Simpelthen meget enkelt. Oh, Gud. Nej, Freja, for helvede, jeg har ikke bestilt babymos, vel? Når man nu er livsnyder og skal rejse rundt i verden og se forskellige lande og sådan noget, så skal man jo også være god til engelsk. Hello everyone, it's Freja here. Hello, Freja. I speak in English now. Oh, okay, okay, so it's English you're talking now, alright? We are so good at English, we just want to get a prize for it. Well, listen up here, girl with the red hair, I don't know who the hell is. Your prize will be me seducing you with my British accent. People from USA, like my fan page. People from the US? What about the people from the UK? You just lost yourself a like. Flyer.